På figur 24 kan man se passagen af morfin igennem fedtmembranen og helt ind til nervecellen. Oppe i venstre hjørne, så kan man se morfin på syreform. Den har en positiv ladning på aminogruppen på nitrogen, så derfor kan den ikke gennemtrænge fedtmembranen. Og så har vi morfin på baseform, som har en neutral ladning på aminogruppen, og derfor kan den godt gennemtrænge fedtmembranen. Men inden i centralnervesystemet, så har morfin på baseform ikke nogen effekt på nervecellen. Så derfor optager den en hydron fra surhedsvæsken der omkring og bliver til morfin på syreform, som har en påvirkning på nervecellen. Forneden er vist voltylmorfin, som der ikke kan komme igennem fedtmembranen på grund af den positive ladning. Hvis den først kommer ind, f.eks. via en indsprøjtning, påvirkes nervecellen, som er vist med den grønne pil på tegningen. Figur 19 viser, hvordan opiater passerer fedtmembranen og hvordan de påvirker nervecellerne. Ude til venstre ser man de 4 forskellige molekyler. Lidt til højre for dem er fedtmembranen, og så kan man se deres påvirkning på nervecellerne. De røde pile betyder, at de er svært ved at passere. De gule pile betyder, at de er forholdsvis let ved det, og de grønne betyder, at de har let ved det. CO3-gruppen har let ved at passere fedtmembranen, mens OH-gruppen eller hydroxgruppen har svært ved det. På morfin kan man se, at den har svært ved at passere, men påvirker nervecellen meget. Samtidig med at heroin har nemt ved at passere fedtmembranen, men har svært ved at påvirke nervecellerne. Derfor går den igennem hurtig hydrolyse. En nervecelle bliver påvirket meget, hvis der er en hydroxgruppe på benzenringen. Okay. Her kan man se den rummelige figur af morfin. Den rummelige figur ligner et T. Hvis man starter i den ene ende, hvor nitrogenatomet sidder, til nitrogenatomet er der bundet en metylgruppe. Denne gruppe bliver også kaldt en tertiæramin. Denne gruppe er meget vigtig for morfin, da den er smertestillende og har en effekt på, hvordan morfin passerer fedtmembranen. Det kan den, fordi den både er neutralt ladet og positivt ladet. For at komme igennem fedtmembranen skal den tertiære amingruppe være neutralt ladet, og for at have en effekt på hjernen skal på nervesystemet skal den have en positiv ladning. Hvis man kigger på denne OH-gruppe, OH-grupper øger vandopløseligheden for morfin, da OH-grupper er polære. Den hæmmer dog også passagen fra blodet til centralnervesystemet. Man kalder denne gruppe for en alkohol. Hvis man kigger på oxygenatomet, danner den sammen med C-atomerne en ætergruppe. Denne gruppe gør ikke noget specielt for den smertestillende effekt. Den hjælper dog med at stabilisere placeringen af de aktive grupper. Hvis man kigger på benzenringen, benzenringen har en afgørende virkning. Alle opiater har en benzenring. Til benzenringen er en hydroxygruppe. Sammen laver de en fenol. Fenolen har en vigtig virkning, da den er smertestillende. Hydroxygruppen hæmmer der også passagen mellem blodet og nervesystemet. Hvis en opiat har en hydroxygruppe bundet til benzenringen, har den en smertestillende virkning 10-20 gange større. For at morfin skal påvirke nervecellen, skal der være en receptor. Man har udledt, at receptorens form har samme form som strukturen af morfin. Receptoren har forskellige ladede dele. Det kan man se på denne tegning med de forskellige farver. Den orange farve viser, at receptoren er negativt ladet. I denne del af receptoren sætter aminogruppen sig. Aminogruppen er positivt ladet og kan derfor lave en ionbinding med receptoren. Den røde farve viser, at receptoren har en polær gruppe. Derfor kan den lave en hydrogenbinding til hydroxygruppen med morfinmolekyler. Den grønne farve viser, at receptoren sandsynligvis er upolær. Der hvor tegningen er grøn blander molekylet sig med receptoren, mens der hvor den er gul og rød
er der, hvor den har en effekt på receptoren, så den sender et signal til nervecellen.